Gå nu i seng. Ej, hvad er det bare? Sutte. Hold nu kæft, hvor er det bare. Det er bare det, du gør om morgenen. Hver morgen. Ja, du må ikke få nogle solbrød på, fordi det er mega G-loller en flæk af sækker. Usynlige teselskab. Skal han have noget bajer? Noget galt. Godt mål. Tillykke med din ikke-fødselsdag. Lad være med at filme med mig, mand. Eller fest. Sidder alle sammen bare og filmer. Hate. Hallo, hvordan er det? Fuck dig, mand. Det er bare med sådan en lille pis-kamera. Hvad ser de andre, der? Hey, er det hende? Ja, men altså, I ved jo, hvad man siger, hvis man har sådan en kæmpe stor kamera, så er det bare lidt. Hvad sidder vi lige nu? En hummer. Ja, vi sidder en hummer med det. Nej, etterne er en helt gab, så havde vi Brian, som var den eneste, der havde en masse tøser. Man kan ikke se, det er en limo. Hvad skal vi nu? Hallo? Vi skal derop. Åh, fuck, hvor er det sygt, var jeg, Armin? Ja. Og så står der haters derop. Jamen, jeg kan ikke se dem derfra. Gigs og Daniel. Hallo? Du har du også. Så virker jeg ikke. Man går med rundt. Jeg kan ikke komme udenom dig, mand. Ej, hvor sindssygt. Helt. Fuck. Din hund, mand. Så det vil være sidst på dagen. Vi mangler lige på dessert. Vi har fået aftensmad, vi har været igennem med som foredrag, gennem noget video og så videre. Og vi er et eller andet sted i København lige nu. Det ser fantastisk ud. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se. Men vi skal ind og dessert nu, og så kommer der video fra i morgen fra hotellet. Og turen hjem. Der er ikke så meget video i det, men det var bare lige for hurtigt at få en lille maze vlog ud til jer. Er det godt, Armin? Er det hundemad eller er det hundefoder eller hvad? Det er jo så pisse fine for det. Jeg håber ikke, det er sådan en. Du må ikke bruge noget som helst, jeg har med på. Jeg er skidt glad, de vil godt lide at tage det, så jeg er fucking kæder. Fuck.
det så Jens, der er pisse pro til for dig. Åh! Jens! Jens! Vent! Jeg fucking hater Giffel. Jeg fucking hater Giffel. Fucking hater. Hater kage. Hederne på bussen, der er rundt. Det er dig. Lad mig også have det. Se nu, nu har han det hele på video. Åh, men han er nede, og han så de lyver aldrig. Fuck, fuck, fuck han hen. Åh, oh, men der var han der. Wow. Så det, lad mig op til. Okay, der. Ja, det er så meget meget. Jeg fyrer det ud over. Hvad så? Nu står jeg herude. Og jeg vil bare sende en videohilsen til Soda. Jeg vil bare sige, at Soda han er den største hater, og han havde ikke Soda, han havde Soda. Jeg går rundt op til alle mulige. Skriv med. Kom nu op til ordentligt. Jeg skal have... Og bare gør det der med... Det er lige, hvordan fanden gør man det. Nu går du der og snakker om, hvor dum en idiot han egentlig er, og så kommer han bare og hører det. Det er jo ikke sjovt. Gillian Jens Life. Hej, så god aften. Ja. Ja. Så. Skal vi dernede? Inden. Ja, det skulle være. Hvad er klokken egentlig? Det jeg ved ikke, det er alt for meget. Ja, klokken er alt for meget. Ja, så vi vil bare tage af herfra, så ses vi om lidt inden ved under uret ved meet up. Klokken 11 dagen senere, det vil så sige den hvad dag er det i dag? Det ved jeg ikke, men i morgen. I morgen simpelthen. Senere i den her video, der vil vi kunne se. Håber vi mega mange fans. Mega mange fans, håber vi i hvert fald på at se rigtig mange fans, og vi håber der på at I håber på at se rigtig mange YouTubere, altså den anden vej rundt. Præcis, ja. Fordi I kommer til at se blandt andet Gixp Gaming, Brian from Denmark, Jens Vorm ham selv, Lasse med Hatten, Soda, Robin Kaja hvis nok også, og Samse, så det er Robin Samse stort set. Hvem ellers? Det ved jeg ikke, men i hvert fald i morgen. Så jeg vil bare sige tak til Mate, for det har været kanon fedt. En awesome aften. Altså det har været limousine herhen, ja. Syg god, vi fik optaget nogle syge videoer, jeg glæder mig til at se den. Rigtig meget lækker mad simpelthen, ja, og et fantastisk mad. Sted egentlig, de simpelthen har og, holdt selv altså, begivenheden. Altså drikkelse ud over det hele, bare free for, altså, hvad f... Nå, ja. Så det er super fedt, altså det har været mega nice, og jeg glæder mig til fremtiden på YouTube. Det gør jeg egentlig også. Det kan kun gå opad herfra. Ja, så lad os se hvor mange der dukker op i morgen, og lad os bare klippe over til meetupet, så vi ses derovre. Fortsæt god aften. Yes.
eller dag, ja. Eller morgen. Ja, eller noget. Eller klokken 2 om natten. Så ses. Så mega hate, ikke? Altså mega hate. Mega hate lige her. Fuck, der er hate. Den er ude af fokus. Jeg ved godt, det kender godt din hej. Hvad så fusing? Fuck, du bare hate, ikke? Altså, jeg fucking hate, altså. Ved I, hvad der er fucking fedt? Se, hvor den rigtig sådan er fysisk. Wow. Skal vi ikke lige gå op med de her ting, og så går vi ned på Burger King? Skal vi ikke sige, at vi er klar med? Ja, ja. Hvad skal det have? Hvad skal det have? Sutten. Så bare hate over det hele, altså. Hvad med dig? Hallo. Nu skal jeg jo ikke betale taxa for, så nu giver jeg en tidsbøkke. Okay, lad mig lige se. Kan du hate på den her lamer? 27. Jeg tror ikke, så nu. No, I guess so. You love it. I know you love it. Come on, just say it. Come on. You love it. Så er det klar, mand. Der er jo ikke en lille skål. Wow. I'll show you. Han er en homie, mand. I'm sorry. Wow, okay. Hvorfor er du så sur hele tiden, Brian? Altså, hvordan kan vores taxa komme før? Kan du ikke ringe til en eller hvad? Nej, jeg har ringet før. Så hvad fanden sker der? Fucking luder. Nobody likes you. Altså, hvad fanden sker der? Så blev det mandag morgen, og det betyder, at vi skal over til det her meet-up. Men lige inden, der vil jeg gerne lige vise vores hotel. Som er, jeg har en dobbeltseng, hvor man kan sove to personer i, hvis man har bestilt det. Så er der udsigt her, dog er de ved at bygge, så det er ikke den bedste endnu. Og så er der Tivoli Hotel lige derovre. Og så er der en lille stol her, en lille bord og et fjernsyn med en lille bord foran også, hvor du kan skrive eller hvad fanden du nu vil. Plads til at hænge jakker osv. Og når du går ud, så kan du lige se dig selv i spejlet inden. Det ser gør det ud. Og så er der et lille bad her, fancy, lidt gennemsigtigt. Med toilet osv. til, og også et spejl, hvor man kan se sig selv. Så ja, lad os bare klippe over til meetuppet. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I kiggede med. Det har fandme været dejligt at lave den her video her, og bare kanon fedt at være med til det her. Jeg ved ikke, om man skal ikke kalde det event, men det her Lawrence Party ting, den her weekend her, sammen med Maze og alle I dejlige YouTubers derude. Og det var super fedt at se så mange komme ind på hovedbanegården for at få skrevet en autograf og alt det der. Altså, det var virkelig fedt at få taget billede med os og alt det der. Det var virkelig fedt at ligesom lige sige hej til jer derude. Og jeg håber også fremtiden kommer til at være sådan her. Jeg ved, at der kommer rigtig mange andre meetups rundt i Danmark. Fordi at Maze i ryggen, så er jeg sikker på, at der kommer en masse fede events. Om det er LAN eller hvad fanden det er, det ved jeg ikke, men det må tiden vise. I hvert fald så var det super fedt at blive med andre YouTubere, men ikke lige snakke med før. For eksempel ham her, Usum, som var lige før. Dårlig hater, men altså han er flink nok, ikke? Han er flink nok. Og ja, det var bare fedt. Og selvfølgelig også fedt at møde sådan nogle som dem her, som hater rimelig meget på min stream også. Det var fedt lige at sige hej til dem også, så ja. Yeah. Sola, du skal ikke bruge noget af det video, du har optaget her. Jeg bruger det hele. Du skal ikke bruge noget som helst. Jeg bruger hver en. Hver et klip. Jeg hater, og du skal stoppe. Bare stop, nu har jeg fået nok, mand. Bare Anders. Vi var her hele min flok. Osh. Ja. Vi skal jo spørge folk, hvad fanden der sker for det hate der. Og alle mulige andre pis, en masse fucking lort hate. Til den der hatede kanal. Hvor er det? Jeg skal spørge dig om noget. Hvad fanden sker der for alt det hate der? Det er simpelthen, det er noget lort. Hvad sker der for alt det hate der? Det er bare at huske, at man er gud. Jeg skal spørge dig om det. Jamen altså, hvad kan jeg sige? Altså, sex herover. Tommy. Hvad sker der for alt det fucking hate? Alt det hate. Nå, ja, alle de her folk, de er kun for hate os. Ej, ikke folk, men soda. Nå, soda? Hate. Ej, svisk. Hvad sker der for, at det hate der? Jeg ved det ikke. Nej. Jeg kan ikke gøre noget med det. Jamen, vi kan klare det med at klare det. Og så kigger folk ud, at vi går blot med det her. I've never done it before. Vi skal lige også spørge, hvad fanden der sker for, at det hate her.
Lasse, hvad sker der for en hate her? Der er bare fucking meget hate, man. Altså, hvad sker der fucking meget hate? Fuck dig, Sola. Det er sgu da masser af hate. Prøv at se alle de her haters, der også er her. Små haters. Film med på de små haters. Små haters hernede. Film de små haters. Hate på haters. Okay, hate, hate, hate. Jeg skal ikke gå og hate på de fucking haters. Fucking hate os. Fuck nu af! Det er så kæmpe!